Man bliver helt klart mere lykkelig af det. Det gør man. Altså, der er masser af eksempler på mennesker, der har haft et dårligt liv, som efter det her siger, at nu er det helt anderledes. En af mine venner, som lige for nylig blev en kristen, hun siger, jamen, jeg kan slet ikke forstå, hvordan jeg kunne leve uden det her, siger hun. Det er jo en helt anden verden, det er jo en helt anden liv. Hver eneste dag er en fantastisk dag og sådan nogle ting. Så især vil jeg sige, mennesker, der ikke før har været kristne, men som bliver det, de opdager forskellen. De siger simpelthen, det er fra sort til hvidt. Der er nogle ganske få, sådan helt forstenede ateister, som vil holde på, der kun er det, du kan tage og føle på og måle og veje osv. Men de fleste mennesker ved godt, det er en overvirkelighed, som er der alligevel. Og det der så er spændende, det er så, betyder det noget i den der virkelighed? Er der noget godt og ondt i den virkelighed? Kan jeg ligesom få kontakt igennem alt det der op til Gud? Og det kan man gennem Jesus. Jeg behøver ikke sådan ligesom være et pænt menneske, når jeg kommer frem til Gud og siger, åh Gud og sådan noget, ikke? Og jeg kan bare snakke til ham som jeg sidder og snakker med dig nu. Det gør jeg faktisk også tit, ikke? Altså, når jeg går derhjemme for mig selv, ikke, så går jeg nogle gange og snakker højt med mig selv, som om jeg snakker med Gud. Fordi jeg oplever, at han er lige der. Man kan finde ham. Der står i Bibelen, at den, der søger hele sit hjerte, kan finde ham. Og det kan jeg bare se. Det er der masser af folk, der gør. Du møder nogle mennesker. Du bringer deres historier og fortæller om, hvad de har oplevet. Det bruger vi meget plads på i udfordringen. Altid at have nogle livshistorier, hvor folk de fortæller, hvad de har oplevet. Vi vil gerne forny de kristne. Vi vil gerne være med til at skabe noget fornyelse i kristne kredse, så man tænker over tingene og får noget information. Og så vil vi gerne nå uden for de kristne kredse med kristendommen på en måde, som kan læses af almindelige mennesker. At det ikke er indforstået sprog, men at det er skrevet i sådan et let forståeligt almindeligt dansk. Vi koncentrerer os om det, jeg selv vil opfatte som levende kristendom. Altså, hvor troen virkelig er ikke bare filosofi og historie og liturgi og den slags ting, men hvor det sådan er en personlig passion for de mennesker, der er med i det. Det gør da det ved mig, at det styrker min tro og hele tiden overbeviser mig og holder om, det er rigtigt, det jeg tror på. Jeg kan sagtens tage fejl på nogle områder, det er klart. Og sådan teologi, om det nu er på den ene måde og den anden måde, det går ikke så højt op i. Men ligesom det grundlæggende, at Gud er der, og vi kan tro på ham, og Jesus var den person, der ligesom kom for at skabe kontakten. Og gøre det, der skulle til for, at mennesket kunne blive forsonet med Gud igen. Det er ligesom det vigtige i kristendommen. Det var stort set 3 år, han brugte sit liv, fra han var 30 til 33, som han brugte på ligesom at fremtræde, og så gik han rundt i landet. Han havde ingen massemedier, han havde ingen økonomi eller noget som helst. Han havde 12 mere eller mindre uduelige discipler, der fulgte ham rundt, og alligevel så lykkedes det ham at forplante ligesom evangeliet ned i sit budskab ned i befolkningen, sådan at da han dør efter 3 år, bliver korsfæstet efter 3 år, så bliver det spredt til hele den daværende verden i løbet af 2 generationer. Hvis vi sidder ved et langt bord, hvor der sidder en masse folk og snakker sammen og drikker øl og alt muligt, hvis der er en, der sidder, der pludselig siger Jesus, så bliver det helt stille. Og det er fordi, det er sådan et stærkt navn. Det har sådan en enorm virkning, og vi ved, at det er noget, vi bliver nødt til at forholde os til. Jeg tror, de fleste mennesker ved udmærket godt, at Jesus er en helt fantastisk person, men man ved også, at samme øjeblik, man nærmer sig ham og begynder at sætte sig ind i det, så kræver det ligesom, at vi tager stilling til, hvad skal vi så tro, når han nu virkelig sagde det, han sagde. Var han så en løgnhals, eller var det noget, vi kan tro på?